Først skriver vi den formel ned, vi skal bevise. Vi skal bevise, at a er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og for at bevise det, har vi 2 punkter, punkt 1 og 2, med et x-koordinat og et y-koordinat. Her sætter vi vores y- og x-koordinater ind i formen for en ret linje. Vi starter med at isolere b, så vi kun skal arbejde med én ubekendt. Det gør vi ved at minus med a gange x på begge sider. Og i den anden så minuser vi også med a gange x for at isolere b. Og så kan vi så sætte de to ligninger over for hinanden, så det hedder y1 minus a gange x1 lige med y2 minus a gange x2. Her starter vi med at isolere y2, fordi vi ønsker at få samlet x'erne og y'erne på hver sin side af lighedstegnet. Nu minuser vi med y1 på begge sider, så vi nu har samlet y'erne og x'erne på hver sin side af lighedstegnet. Nu sætter vi a uden for parentesen for at gøre regnestykket mere overskueligt. Så nu står der a parentes x2 minus x1 parentes slut lige med y2 minus y1. Så dividerer vi med x2 minus x1 på begge sider, og så får vi, at a er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1, og derfor bevist, at det var sandt. Ved at finde b, skal vi bare isolere b, og derfor minuser vi med a gange x på begge sider, og derved har vi fundet b. I den sidste opgave har vi gjort det samme som i opgave A for at finde A. Og for at finde B har vi indsat vores A-værdi i en af ligningerne, og derved isoleret B og fundet B-værdien, og til sidst indsat den i funktionsforskriften.